Ja, det tror jeg sgu nok bliver rigtig hyggeligt, det her. Helt sikkert. Er der nogen, der har noget klipgummi? Nej. Så prøv at kigge i min taske. Cigaretter, hash og narko, men det er ikke noget til at gøre. Eftermiddag er radioavisen med en særmeddelelse. Vi kan oplyse, at der er en seriemåneder, der er sluppet løs fra statsfængslet i Sløse, går rundt med en kutte og en kniv i skoven omkring Nyminde. Hvad sker der? Hvorfor er det, at du ikke kører? Jamen altså, bilen den er gået stå. Mor, der kommer en eller anden mærkelig mand. Fuck, hvor irriterende det her. Skat, nu skal lige til det sted, vi prøver. Jamen, mor, der kommer en mand, men vi kan